ind forbi hækken, rundt om hækken, og ind i hækken, og rundt om. Nu er jeg lige ved at binde et slips, fordi er der noget, jeg tror, de gerne vil have derude, så er det slips og drastiske våben. Og jeg har taget fat i et drastisk våben i min lille kampagne her mod Ibo, fordi jeg vil ikke sige, at jeg er langt bagud, men jeg er måske lidt bagud. Så nu prøver jeg at ramme en gruppe af unge mennesker, som godt kan lide at tilbringe tid i deres køkken. Så ham Ibo, han kan bare vente sig. Så skal han den onde lyn med sig. Velkommen til Jaspers chipsekøkken. Tips om chips. Nu går jeg nemlig i krig